Så kom den endelige Motorola Zoom, som vi har ventet rigtig lang tid her på produktionen på at få i hænderne. Lad os pakke den op og se, hvad der gemmer sig inde i den. Tada! Der ligger den. Har vi lige den her plastikdims med den. Zoom. Og her er den så. Skærmen er 10,1 tommer, og den skulle måle 12,9 mm tykkelse, når den vejer godt 700 gram, 730 hvis ikke tager helt fejl. Og der er faktisk også lige en plastikdims, som vi lige hiver ind. Dækker kameraet. Der er på 5 megapixel. Er der mere, vi lige kan pille her? Det er det vist ikke. Ja, som sagt, kameraet det er 5 megapixel. Og indladen i den her tablet, det er jo Android 3.0 med Googles tablet-tilpassede styresystem. Og ja, den glæder vi os rigtig meget til at få testet. Lige sådan et kort indtryk af tablen her. Der er sådan lidt Apple Mac computer over designet med materiale og farve og den her baggrund. Der gemmer der selv også hernede. Der er et par foldere på dansk endda. Tada. Der er lidt om, hvordan man bruger den, hvordan man starter den op, og om noget omkring widgets og genveje og paneler osv. Der er noget mere. Endnu en folder. Det er på forskellige sprog. Væk med dem. Nu er de endelig kommet på dansk herhjemme, Motorola, igen. Så det er jo dejligt, så det holder os til. Der har vi ellers med. Skal vi lade den her op. Så helt fast. Der gemmer sig lidt her. Der er også nogle brugermanualer på forskellige sprog. Det er omkring sikkerhed og lovgivning. Og så kommer vi så til det spændende. Masser af kabler. Der er et USB-kabel her. Med almindelig USB-stik i den ene ende til computeren, og så mikro i den anden. Den sætter i tabben. Vi har oplader. Kablet her. Tada! En stor ben af det. Og så har vi den her, som jeg så skal sættes til her, til den her del. Yes. Plug. Sådan. Det er det, der følger med Motorola Zoom med Android 3.0. Og vi glæder os jo rigtig meget til at komme i gang med at teste den her tablet.